tirsdag fik Fredericia Realskole fint besøg af det tidligere Shubidua-medlem Jørgen Thorup, som gav eleverne i 8. klasserne en lektion i musik og sangskrivning. Og sidstnævnte er sjældent på skemaet i de danske skoler, og det går ud over fødekæden af nye danske musiktalenter. Koda udsender derfor professionelle sangskrivere til landets skoler og gymnasier for at lære eleverne at skrive deres egne sange. Målet er at inspirere til en karrierevej inden for musik. Og det kunne eleverne blive i selskab med musikeren, takket være deres musiklærer, som havde vundet en konkurrence. Vi blev udvalgt af Koda til at få en sangskriver ud på vores skole her. Vi blev valgt ud mellem en masse skoler fra 8. til 3. G. Så det er vi rigtig glade for. Så Peter Thorup, der er her på skolen i dag fra Shubidua. Og det er vi utrolig glade for. Tak fordi du måtte komme her. Jeg glæder mig til at komme over til jer. Den kreative del betyder utrolig meget for mig. Jeg synes, det er det, der giver mig energi, og det er det, der er spændende. Det er det, hvad man kan finde ud af ingenting. Hvidt stykke papir og en guitar, 3 akkorder. Kan man lave noget, der er lavet rigtig lort, men man kan også lave noget, der er helt fantastisk, som måske en masse mennesker får lov til at høre. Så det er den sidste del af det, som vi bruger indtil vi er færdige. Jørgen Thorup indledte dagen med at give et godt foredrag om sit lange liv med musik. Og han var klar til at lære fra sig. Ja, det er jeg. Altid, når jeg kommer ud på de her skoler. Jeg synes, det er meget, altid meget interessant at se, hvem det er, man kommer ud til. Hvor de er henne, kan man sige. Nu er det en 8. klasse, der har musik som valgfag her i dag. Og de virker utrolig interesserede i at høre om min lange karriere indtil videre, at det er der, vi er. Og så skal jeg fortælle noget om Koda. Hvorfor Koda er vigtig for sangskrivere. Og så skal vi skrive en sang sammen, når de har spist frokost. Så det glæder mig meget til. Og det at skrive en sang, er det ikke noget, der tager lang tid? Det kan tage rigtig lang tid. Altså, lige det, jeg kommer i tanke om, når du spørger, det er så, at sangen Askepot, Shubidua-sangen, som mange kender, den tog faktisk et år, før den var helt færdig. Men melodien tog faktisk ikke så lang tid. Den tog faktisk lige præcis de der 5-10 minutter at skrive, fordi den kom. Det var Hardinger, der skrev melodien, men teksten tog et år. Det er også en pænt, finurlig tekst. Men før man blev enige, så tog det et år. Så lang tid tager det normalt ikke. I dag har vi kun 2 timer. Tror du, at I når at blive færdig? Ja, det gør vi. Jamen, jeg vil sige, at jeg har lavet det her rigtig, rigtig meget i mange år. Det er jo en speciel form at gøre det på, fordi det er ikke for at sige, at kunst skal være på kommando, og kunst skal laves, eller musik skal laves på 2 timer. Men det er jo ligesom meget det der for at sige, at man kan faktisk lave rigtig meget på 2 timer, hvis man koncentrerer sig, og man er engageret og motiveret, og har fået nogle værktøjer til, hvordan man kan få sat det sammen. Så gør vi det selvfølgelig i nogle grupper, og så sætter vi den her sang sammen. For det meste, der når vi at få lavet et rigtig godt resultat. Og nu er det jo også herude for at fortælle lidt om musikken, hvor vigtigt det er at bevare den, og en musiklærer er der også herovre med netop musiklæreren, det er jo faldende. Der er ikke så mange af dem mere. Hvordan spår du så fremtiden? Ja, altså, jeg er født optimist, men jeg er også realist, og det går ikke særlig godt med det, fordi at uddannelsen bliver skåret ned, og timerne bliver skåret ned, og det er det blevet i rigtig mange år. Men jeg fornemmer også en eller anden form, eller jeg fornemmer, at man gerne vil på mange skoler, når jeg kommer rundt på mange skoler, de vil gerne nogen, hvis de har mulighed for det, du ved, så i stedet for at have 1 time, så laver de 2 timer om ugen, og de her ting, de her valgfag for 7. og 8. klasse også, er også et rigtig godt tiltag, men det er stadig presset fag, det er et utroligt presset fag, også det her med, at det er ikke noget, man bare sådan, bare gør på en time, det er super fint at have en time, men du skal også fordybe dig en gang imellem i det, så man kan sige, at spår fremtiden, jeg tror, at man finder ud af, at der er brug for det her. Der er brug for matematik, der er brug for at lære om historien, det synes jeg også er vigtigt. Men der er også brug for de her ting, man kan fordybe sig i, billedkunst, musik. Og derfor så tror jeg på, at blandt andet ved det, at vi gør her i Koda Skolekontakt, at vi tager rundt på de her skoler og giver, slår slag for det her, kan være med til at få politikerne simpelthen til at, ligesom, for det er jo i sidste ende dem, vi skal råbe op. Ikke? Så det vil jeg rigtig gerne gøre. Fordi jeg havde
spillet rigtig mange koncerter. Jeg havde været med i rigtig mange ting, kendte rigtig mange musikere. Jeg havde medvirket på 100 plader, inden jeg kom med i Superdure. Fordi på et tidspunkt, så fandt man ud af i København, at jeg havde en god stemme, og jeg var god til at synge anden stemmer. Og det vil sige, at jeg var god til at komme ind og så synge en anden stemme oven på solisten. Og da man fandt ud af det, og når man finder ud af det, og nogle af jer godt kan det der med at synge en anden stemme, synes du sidder og nikker lidt? Nej. Ja, det der med at synge en anden stemme, altså over, det er sådan lidt, det er lidt en speciel at kunne. Altså. Der blev lyttet til den erfarne herre, og inden længe var det de unge lærlingens tur til at spille musik og synge. Jeg kan sagtens høre en fed melodi hen over det der. Det lyder vildt godt. Eleverne lærte noget om, hvordan akkorder, tekst og tanker kan gå sammen til en færdig sang. Og de blev sat i gang af Jørgen til at finde på tekster til et godt nummer, som de skulle synge lidt senere. Inden det bliver sådan et september, vi havde i år. Jeg ved ikke, om I... Ja, men dejligt. Det var skønt. Jeg ved ikke, om sådan nogen som jer, om I kan kunne, om I husker 2 måneder tilbage. Eller også gamle. I kan godt huske, september var ret fed. Men det er sådan noget, du tænker sådan lidt. Nu tror man sommeren over, så er det lige lidt fedt. Så kan man faktisk godt lige sidde. Er det den stemning? Og hvad tænker I af ord, hvis man sådan skal sige? Hvad for nogle ord sætter man på det? Det kunne være fedt lige at have sådan 10 ord derop, som I lige kunne få med ud, så man sådan... Så man har lidt at lade sig inspirere i. Herefter blev de delt op i hold til en workshop, så de rigtig kunne øve sig på tangenter og ord. TV Lillebælts reporter fangede nogle af de musikalske unge mennesker til en snak om dagens lærerige begivenhed. Holger, hvad forventer du af musiklærerne, I har på besøg i dag? Jamen, jeg glæder mig virkelig meget. Det bliver virkelig fedt at få skrevet nogle sange, og om hvordan den skal lyde og sådan noget. Men der har man heldigvis nogen, der er gode til at hjælpe en, og nogle venner, som der også kan noget musik. Er det en, du ellers kender noget til? Jeg har jo hørt nogle Shubidua-sange. Det kan man ikke undgå. Også selvom at det er nogle år siden, de skrev de sange. Men nej, ikke navn. Og musikken med Shubidua, er det noget, du har hørt derhjemme hos dine forældre? Altså, det er ikke noget, jeg selv har sat på, men mine forældre kunne godt finde på det. Ja. Hvordan er din interesse for musik? Jeg spiller rigtig, rigtig meget musik. Jeg dyrker det nede på... Fredericia Kreativ Skole, hvor jeg spiller bas og klaver og guitar og i nogle bands og sådan noget. Synger du også en gang imellem? Ude i kor, men det er ikke rytmisk musik, som man bruger rigtig meget heroppe. Så ja. Men måske kommer du til at bruge din sangstemme i dag. Hvad siger du til det? Det kan man ikke undgå, tror jeg. Men nu må vi lige se, hvem jeg havner på holdet med. Om lidt skal I jo i gang med at skrive en sang. Hvordan bliver det, Mon? Det bliver en rigtig spændende proces. Jeg er ikke så vant til at skrive sange. Det er da noget, jeg har prøvet lidt af. Ja. Og nu er Jørgen Thorpe her jo i dag og har en masse ting at fortælle om. Også et rigtig godt foredrag. Hvad synes du om det? Jeg synes, det var meget lærerigt. Og man fik et indblik i, hvordan Koda fungerede. Og også sådan noget... med, hvordan det er at skrive musik, professionelle pladeselskaber og sådan noget. Ja. Det var ordene fra Holger, og lad os høre pigernes forventninger. Ja, en masse musik og lære noget mere, i hvert fald. Og få hørt noget med, hvordan man laver musik og sådan noget. Ja. Er det egentlig, I kender noget til i forvejen? Altså, vi havde hørt lidt af sådan, hans sange, men ellers ikke nej. Jeg hørte også noget, sådan, hvor man sang i skolen også. Det har vi også gjort af hans sange.
Og navnet Subidur, hvor han jo har hørt med i mange år, siger det jer noget? Ja, det gør det. Ja, vi har også hørt mange af hans sange derhjemme og sådan noget, så det, ja. Har I hørt det ellers tidligere derhjemme i radioen eller noget? Ja, det har jeg også, ja. Så sangene er meget velkendte? Ja, det er de. Mange af dem. Og så er det også det med sangstemmerne. I dag skal I skrive et nummer og synge med på. Hvordan har I det med sangstemmerne? Fint. Karriere er måske lidt bedre, men fint. Ja, det synes jeg også. Ja. Du er vant til at synge? Ja, det er jeg. Ja. Og så skal I jo snart til at i gang med at skrive en sang. Tror I, I får skrevet en god sang? Ja, det håber jeg da. Ja. Det håber jeg også. Ja. Mm. Og hvilke sprog tror jeg, den bliver på? Dansk eller engelsk? Dansk, tror jeg. Sikkert. Jeg håber dansk. Ja. Det vil være nemmere. Og sangteksten var heldigvis på dansk, og nok også det sprog, som Jørgen Thorup plejer at synge på. Sangen var næsten klar og tæt på at være sammenhængende. Men øvelse skal der til, inden det bliver helt perfekt. Sammen på gørende,
Flot nummer fik eleverne brygget sammen, godt hjulpet på vej af dagens gæst og deres musiklærer. I slutter reportagen på Fredericia Realskole med et holdfoto.